Tere oğlum abi. Vi har, du har en. Kom. Ja, jeg kan godt tage. Ja, det kan jeg ikke nå nu. Du kan bare flyve op igen. Jeg flyver altså ind i den. Give me a break, man. Yes! Thank you.
kommer ind herovre. Op bare. Det var mig, han er dykket. Nice. Var det jeg, der kastede den der? Fat. Nok en. Der er en nede. Der er en under mig, man. Hvad laver han? Der er sådan, der er to herunder. Ja. En gang til. Kan jeg ramme ham? Der. Det er laser. Hvid. Tag hårdt hvid. Ja, han er så. Død. Bygge op her ved airdroppet. Hvad er en under mig? Kan du gå ned? Kan du gå ned? Fordi jeg skal op. Kan du bygge længere ned? Bygge længere ned, fordi så kan jeg lov at op til dig. Ej, den var den var den var ikke. Der, go, go, go. Shadowbomb her. Husk ham under dig. Jeg popper en launchpad for at tage hardgun. Den er i stykker. Klods på mig. Cracket. Så pop en mini. Jobbet. Han er jobbet ned i hullet, han er fucked. Over os. Ikke skyd på mig, ikke skyd på mig. Du ved ikke, hvor meget HP jeg har. Den sidste, mand. Ja! Yeah! Hold stikker. Hvid. 2x24 hvid. 2x24 hvid. Nej, han flyver ind i det der. Åh, sindssygt. Sindssygt ramme. Åh, gentager jeg. Jeg tror altså, der var en tæt på mere. Der er der. Ja. Au. Øj, død. Han er død. Der er en anden en. Der er lige over os, den heavy sniper. Ja, nej, combat. Combat. Han har altså en heavy sniper. Skal vi optage ham eller hvad? Jeg ved det ikke, jeg skal lige der. Kan ikke få den der shockwave. Ja, bare prøv. Jo, optage ham. Blå, kom ned. Hvor blev han af? Han er nede under sit brick.
Dan, jeg er væk. Hvad er det her? Jo, jeg er på vej op igen. Åh, han er headshotet, ja. Han er virkelig god, og nu kommer han. Kommer. Nej, jeg falder ned. Der er shield. Jeg ramte ham lige headshot. Jeg kommer op. Jeg vil gerne ud hen ved dig. Jeg holder, jeg holder. Hold den tid, hold den tid. Åh, han er her, han er ude. Jeg fik ham. Let's go. Nå, jeg kommer op til dig, mand. Hvad er så tid, Bole? Der er to her. Take back to 182. Okay. Watch it, watch it. Wow, jeg kan ikke ramme. Han er one shot, man. Kom. Fuck, han er lort. Han tager liv på, han er lort. Du vinder den her. Og smidt loot over, jeg kan ikke tabe det. Nej, der er stadig 9 tilbage. Jeg havde campfires. Så det var nok godt. Forkert. Det vil sige, der er ikke, der er mange solos, der er mange solos. Der er kun et eller to hold tilbage. Det er næsten inden. Fuck. Bare rolig. Jeg kan ikke bare fylde den her halvvej tilbage. Okay. Det kan være, du kan komme hen på midt der. Og du fik ham på fall damage. Eller han er ikke. Der kommer en højre side. Og han brugte glider. Jeg tror de falder ned, eller fælder har den på nogen. Og de er nede. Det er mig. Hvis de skyder dig ned, så er du færdig. Sådan. Nice. Ikke helt nede. Bare fint der. Tens break. Tens. Sidste mand over dig. Jeg har vist stået før mit. Ja da. Ja, jeg har. Boom. Det er ham du død til. Det er ham du død til. Hvad er? Wow. Var det den? Okay, jeg tager alt hvad jeg sagde. Jeg får ikke det der tilbage. Var det revolveren, der gjorde det der? Ja. Der er to. Sådan der, ja tak.
Der er det der ord der. Yes. Oh. Fuck, lækker headshot, man.
En headshot. Fuck, laver jeg. Vi er nok i hinanden. Jeg har nok 2 til hunde. Nej, lidt nok. Ja, okay. Ja, tak. Tun, er du okay? Jeg har et nyt shot. Her på mig, Jules. Nice. Kan du også revive mig, Mugga? Ah, fuck. Der er 2 oppe. Vil du have bandagen? Tog her. Kommer ind. Der er ikke mere bygge. Jeg går ud her. Der er ikke op. Nice. Sådan. Sådan, boys.